Jamen, hej, velkommen. Vi har lavet et forsøg om fællingsreaktioner, som vi gerne vil snakke lidt om. Og vi har til at starte med noget om ioner og ionforbindelser. Og et ion, det er et atom, som har optaget eller afgivet en eller flere elektroner. Og så har den derved fået en elektrisk ladning. Vi kender alle sammen til køkkensalt, som vi betegner i kemiens verden som natriumklorid. Og natrium, det har en elektron i yderste skal, og klor har 7. Og det vil så sige, at alle grundstoffer, de gerne vil have 8 elektroner i yderste skal for at opnå en ædelgas struktur. Så natrium, det vil afgive en elektron, hvor klor så vil optage den for at danne det her ædelgas. Natrium vil så blive en positiv ion, fordi den afgiver, og klor vil så blive negativ, fordi at den får en elektron mere end i sig, fordi en elektron er negativt ladet. Ja, så har vi så lige lidt om opløsning af ionforbindelser. Opløsningen af et stof, det afhænger især meget af selve stoffet selv, og det stof, der det opløses i, blandt andet for eksempel opløsningsmidlet. Vand, som vi har arbejdet med, det er polært opløsningsmiddel, og det kan så kunne opløse polære stoffer, som for eksempel ionforbindelser. Og vands polaritet, det vil gøre, at nogle plusioner, de bliver så tiltrukket af vandets minuspol, og så omvendt også. Og ionforbindelser, det vil så derfor trækkes fra hinanden, og så blende sig med de her vandmolekyler. Altså, de vil så simpelthen gå i opløsning i vandet. Et eksempel, det er blandt andet salt, NaCl, som opløses i vand, fordi det er et lidt opløseligt salt. Ja, og så er der jo så fældning af ionforbindelser, og det kan jo så være, når to salte ligesom bliver opløst i vand, så vil de selvfølgelig blive spaltet, men så vil der blive dannet nogle nye salte, som fx vil være tungt opløseligt, som vil gøre, at der bliver dannet et bundfald i det her vand, og der sker der så en reaktion mellem de andre salte. Ja. Så fik vi jo nogle udfordringer, hvor den første, det var, hvad vi ville gøre for, hvorfor fosfat det ikke var godt i grundvandet, og vi vil gerne fjerne fosfat fra vores spildevand, fordi at fosfat det indgår i ATP og protein, som er DNA. Så derfor så vil vi undgå, at der kommer for meget fosfat i spildevandet, fordi det ligesom vil forekomme det her algevækst i søen, fordi det lever af det protein, det er ikke fosfat, og det gør, det bliver til en eutrof miljøsø, som har konsekvenser for vores vandløb, som ikke er særlig sunde. Og så har vi så de positive ioner, som vi mener rensningsanlægget har mulighed for at afprøve. Det som er blynitrat, natriumfosfat og kobbersulfat. Og det har vi simpelthen fundet ud af ved at vi har blandet natriumfosfat med mange forskellige salte, for at se hvilke salte som reagerer på det her natriumfosfat. Eller med det her natriumfosfat. Ja, og det kan vi så også lige se på billedet. Jeg skulle da lige fortælle lidt om det første reaktionsskema. Sikker. Det er godt. Ja, vi er tilbage. Ja, og der kan vi ligesom se, at vi har Na3PO4, som sammen med FeNO3, 3, ja, det bliver så til FePO4 plus Na plus, altså at det er positivt, ja. Og så AQ plus NO minus 3 AQ. Ja, og det var så ved jernnitrat. Så har vi så også lavet et reaktionsskema, hvor vi ved kobbersulfat og natriumfosfat, hvor natriumfosfat det starter med at have en fast form, og det har kobbersulfat også til at starte med. Det betegner vi med S.
og det bliver så senere til kobberfosfat, og det er så stadig en fast form, fordi det er et tungt opløseligt salt. Og så har vi så nogle tilskuerioner i form af Na+, som er i vandlig form, AQ, og til sidst noget sulfat, som har en ladning på -2, som også er en vandlig form. Ja. Og det salt, som vi i hvert fald ikke anbefaler til det her rensningsanlæg, det er blandt andet blynitrat, da det er meget giftigt og skadeligt for vores omgivelser. Så derfor må anlægget så ligesom tage op til overvejelse, hvilke af de to andre, der er bedst. Så udfordringen. Udfordring nummer 2. Ja, udfordring nummer 2. Og det gik ud på, at vi havde det her tekrus, som vi havde købt nede i syden, hvor vi så skulle undersøge, om de her blyioner, de som ligesom blev, at de ligesom blev, hvad siger man? At de ikke ligesom smitter af i det, når man drikker af kruset. Ja, og vi fandt så ud af, at det er rigtig farligt at indtage de her blyioner, fordi det blandt andet påvirker vores nervesystem. Og især er det meget skadeligt for børn, da børn de ligesom er under udvikling, og derfor vil blyioner ligesom påvirke vores indlæringsevne og intelligens. Ja. Og så for at undersøge om tekruset det ligesom afgiver de her blyioner, så kan man så tilføre kalium, iodid, natriumfosfat og natriumoxalat og kobbersulfat i vand, altså ned i det her tekrus. Fordi det er netop, at det er netop de her salte, som vi afprøver, da de reagerer og danner det her bundfald, som vi så vil prøve ud fra det her forsøg. Og så har vi lavet et reaktionsskema på det, hvor vi ligesom har taget blynitrat, BPNO3, som er en fast form, og kaliumjodid, som også er en fast form, ned i det her, eller vi har puttet kalium ned i vand i tekruset, fordi vi ved, at kalium reagerer med blynitrat, og det giver jo så, at det kommer til at hedde blyjodid, som er det her tungt opløselige salt, og i en fast form, og så kommer der til at lægge nitrat ned i vandet som en vandlig form, og kalium ned i vandet som en vandlig form. Og så har vi også skrevet det med kobbersulfat ned i. Ja, men det kan du lige selv studere inden på PowerPoint. Ja. Det var det.